Så er vi tilbage i studiet endnu en gang. Forrige gang, der var vi helt nede i det der helt basale noget med, hvad er tags for noget, og vi snakkede lidt om egenskaber og nogle af de der små ting, som er nogle af de ting, man sidder og beskæftiger sig med, når man arbejder med HTML. Det vi skal dykke lidt nærmere ned i nu, det er det, der hedder strukturelementer, det er nogle tags, som er super essentielle, som man bruger rigtig, rigtig meget, men de har ikke noget med indholdet at gøre. De har mere noget at gøre med den struktur og den orden, man har inde i sine webdokumenter, til ligesom at sætte ting i kasser, om man vil. Og det er noget, man kommer til at bruge rigtig meget, især når man skal style sine ting, og også i det hele taget med at prøve at indikere, hvad er det for nogle forskellige kasser og komponenter, der vi har på vores website. Altså, hvor har vi vores navigation, altså menu-ting henne, hvor har vi vores footer og alle sådan ting og sager. Men det er sådan noget, vi skal kigge ned i den her video. Men som altid er der kun en måde at komme i gang på, og det er at begynde. Lad os komme i gang. Inden vi lige sådan rigtig går i gang med det, vi skal beskæftige os med i dag, må vi nok heller lige gøre én ting først, og det er noget, man skal gøre tit og ofte, både i lejligheden og i køkkenet og alle mulige andre steder, og det er at rydde op i det, man har gang i. Så hvis du måske kan huske fra forrige video, jamen så var jeg i gang med at lave noget småtteri her, og nu ligger der jo nogle filer, det ligger i en mappe, og det kunne være, at vi lige skulle se, om det nu også var, som det skulle være, fordi det er det faktisk ikke. Jeg finder lige min mappe frem her, jeg gør det lige lidt større, så man bedre kan se, hvad der foregår. Så lige nu, der har jeg den her indeksfil, som jeg lavede forrige gang, som du måske kan huske. Og det, som jeg vil opfordre til, at man gør i den her verden her, det er, at man altså sørger for at holde i sådan en relativt stringent sti for, hvor man har sine ting. Ikke? Så noget, der vil være oplagt at gøre her, det var altså lige at lave en mappe, kalde den projekt 1 eller et eller andet, og så lige sørge for, at de filer, man har i et eller andet projekt, de ligger i en mappe for sig selv, fordi det kommer til at gå lynstærkt med at fuck tingene op her og rode rundt i det, og man kommer til at have mange HTML-filer, man kommer til at have mange billeder, illustrationer og mange andre ting. Så det der med at have den der strukturorden og sørge for at rydde op i sin computer fra start af, det er en rigtig god praksis at få indarbejdet fra start af, så når man ikke skal sidde bagefter og finde rundt i et eller andet. Ikke også? Men læg lige mærke til, hvad der sker inde i VS Code, når vi gør det. Nu kan du se, der kommer sådan en fin rød streg henover her, og det er jo fordi, at den fil, vi sad og kiggede i før, den har altså nu flyttet sin position, og derfor skal man altså lige have ryddet op inde i tingene her, fordi nu kan du se, nu ligger den ligger herinde, hvis jeg åbner den op. Det er faktisk to forskellige instanser af filen her, så vi skal altså lige være skarpe på, at vi sidder og skriver i den rigtige, fordi så bliver den noget rigtig rod. Jeg ved ikke, om du kan huske det, men bare for en god skyld, så kan du altså også godt lave mappestruktur direkte inde i VS Code. Nu kunne det være rigtig lækkert med en ny projektmappe til vores næste projekt, så det tager vi lige laver. Opretter en mappe, jeg kalder den projekt 2. Vi kommer lige tilbage til det med naming conventions og sådan noget der. Det bliver også vigtigt lidt senere, men det tager vi lige på et senere tidspunkt. Sådan der, opretter den, og sørg for at stå på den mappe, du gerne vil pille i. Ikke? Sådan at hvis, lad os nu sige, at jeg gerne vil lave en ny HTML-fil, så trykker jeg jo bare, stiller mig på den mappe, vil jeg mærke, trykker på den, og så index.html som sædvanligt, ikke også? Og nu hedder filerne det samme, ikke også, men der skal du bare lige skille med, at der er altså noget, der hedder projekt 1 og projekt 2, og så kommer dernede af. Så det kan nogle gange godt give mening, at man måske navngiver dem nogle andre ting. Så længe det er noget, der ikke skal på en rigtig webserver, så behøver du ikke bruge det her index-term, men det er bare noget, jeg bruger, fordi det, er ligesom, det giver mening med mit erfaringsniveau, ikke også? Så nemt skal vi i gang med noget nyt her, og det vi skal kigge på, det er de her strukturelementer, jeg snakker om. Dem er der faktisk en del af, men jeg tænker, at jeg tager dem fra toppen af, og så prøver jeg at beskrive, hvad det er, de sådan går ud på. Og vi skal jo lige hurtigt i gang, så vi snyder lige udråbstegn enter er en af tricksene til at lave de her hurtige opsætninger her. Måske du kan huske fra sidste gang, jeg snakkede om noget, der hedder rodelementer. Bare for en god skyld, jamen så findes der nogle rodelementer i HTML, som ligesom er, man kalder dem rodelementer, fordi det er dem, der ligger nederst i webdokumentets hierarki, så at sige. Det er sådan nogle som HTML og head og body, som er rodeelementerne, og det er derfor, de typisk dem lader man lægge helt inde i sin tabulisering. Så, nu skal vi i gang med de her forskellige strukturelementer, og dem findes der som sagt et hav forskellige af. Jeg gør ligesom det, at jeg tager dem oppefra, og så går vi ned, simpelthen for, at det sådan, kommer kronologisk i forhold til, hvordan man sådan typisk støder på dem. Så det kan godt være, at der er nogle af dem, som vi springer lidt frem og tilbage i, fordi de har sådan lidt forskellige funktionaliteter. Alt sammen er noget, man kan læse om i detalje inde på V3 Schools, hvis man har behov for at vide, hvad deres rolle præcist er, hvordan man kan anvende dem sådan traditionelt set. Sporten kort. Nu sidder vi jo og skriver HTML5, hvorfor der kan være nogle ting, jeg gør en lille smule anderledes, end man nogle gange ser.
når man finder kode på internettet i dag. Det kan også være sådan noget som ChatGPT og nogle af de andre værktøjer, den har en lidt anden måde at gøre tingene på, men det kommer jo an på, hvad den er trænet på. Men grunden til, at vi bruger de her strukturelementer, det er ligesom for at sådan rammesætte, hvad er det for nogle steder, vi befinder os henne, når vi sidder og skriver vores HTML-dokumenter. Du kan sammenligne det lidt med, når du sidder og skriver en større skriftlig opgave, at så har du en indledning, du har et abstract, du har en metodeafsnit og sådan nogle ting, og så er ikke konklusioner og hvad ved jeg. Det er ligesom lidt det samme her, hvor du er henne på sitet, og derfor bruger man dem til ligesom at rammesætte det, sådan, når man sidder som udvikler, eller en, der skal sidde og arbejde med det på anden vis, så ved vi sådan nogenlunde, hvor det er, vi skal kigge hen, når vi leder efter et eller andet. Ikke? Hvis vi skal have vores CVR-nummer eller sådan kontaktoplysninger, så ligger det typisk det, der hedder footeren nede i bunden. Men vi har nogle sådan konventioner og forventninger om, hvor ting er henne på et website. Ikke? Det er sådan nogle ting, som vi kommer til at snakke lidt om i den her video her. Men det første strukturelement, vi skal snakke om, det er det, der hedder header. Ikke head, men header. Og den ser sådan her ud. Og det er virkelig sådan et strukturelement, som man kan komme til at gå lidt galt i byen af med head og header. Det er sådan, husk, at head-elementet her, det er et rodeelement, og det har med alt det her med meta descriptions og title, altså alle de der informationer omkring dokumentet, det er stadigvæk deroppe, det foregår. Header er noget, vi bruger nede i body til ligesom at symbolisere, typisk i hvert fald, at det her, det er den øverste sektion af sitet. Det er typisk her, hvor man finder sådan noget som websitets navigation, altså den menu, man har. Det er her, du har dit logo og den slags ting og sager, som du garanteret kender, når du besøger et gennemsnitligt website. Ikke? Og de her strukturelementers rolle er udelukkende at lave struktur. Så det er ikke fordi, at når jeg sidder og kører det her, gemmer det her, og du kan ikke se noget som helst på website, vel, fordi der ikke sker noget. Ikke før der kommer noget indhold ind. Så det, jeg vil naturligt kunne finde på at gøre her, det var, at jeg kunne tilføje en header og sige overskrift, eller jeg kunne også skrive websitets navn, hvis jeg skulle stave rigtigt, sådan, du har, hvad det går. Skal vi nul til den direkte? Det kan vi godt. Hvor det altså sådan struktur rammemæssigt, sådan, du kan ikke se noget forskel på indholdet, men hvis man går ind og kigger kildekoden, det er jo det trick, du skal kunne det her. Højreklik og så vis kildetekst, eller hvis du er på en computer, Ctrl U, og hvis du er på en Mac, så hedder det Command U. Det er den samme kommando. Men der får du simpelthen kildestumperne til det website her. Hold da op. Nå, det er fordi, den kører webshop. Okay, modtaget. Jeg skulle til at sige, hvad er alt det her snas her? Det skal du lige ignorere til at begynde med. Det er fordi, vi kører live server. Men du kan se, at her kommer den der, det er det her, vi sidder og kigger. Det er det her, vi sidder og kigger på, ikke også? Okay, det var jeg faktisk ikke klar over, at lave det her. Fedt. Det bliver godt det her senere, hva'? Ja. Det er kun fordi, jeg sidder og kører sådan en live show. Det kan du også ignorere det her. Og som jeg siger, nogle af de ting, der sådan ellers ligger traditionelt i en header, jamen det er sådan noget som logo og sådan overskrifter for, hvad det hele er. Ikke? Noget, man nogle gange bruger headeren til, det er blandt andet at lave sådan et hero-element, som det så fint hedder. Det er sådan en slags side her, hvor man ligesom har det behøver ikke lidt header, men det er der nogen, der gør. Hvor at man ligesom har et baggrundsbillede, hvor der så er ens overskrift, og hvis altså, der er noget indhold i det. Det ser sådan her ud, og det er sådan en meget bestemt måde at gøre tingene på. Det her kan du altid, altså alle de her ting, jeg sidder og snakker om, det er jo noget, du kan gå ind og basically slå op inde på V3-Schools, hvordan man gør. Så hvis der er et eller andet, du er nysgerrig på, for eksempel hvis du var interesseret i at læse om, headeren, så kan du faktisk bare gå ind og sige HTML header tag, så kommer der en side her, og så forklarer den, hvad dens rolle ligesom er, og så vil du også i øvrigt finde ud af, at headeren, den har faktisk 2 funktioner at køre. Den ene er den at fungere som en overordnet strukturelement for hele webdokument, du er i, hvor jeg siger, der kan være navigation i menu og sådan nogle ting og sager. Men den kan også komme længere ned, når vi kommer til noget, der hedder artikel. Men det viser det, når vi kommer derned. Fordi jeg nævnte jo også det her med navigationen, som også typisk ligger i en header. Den kan jeg lige vise dig også sådan typisk, hvordan den fungerer. Nu er det jo HTML5, vi laver her. Hvorfor? Det er, at vi bruger nav. Man kunne også sagtens have brugt det, der hedder en div, som er sådan den gamle måde at lave strukturelementer. Det, der bare er udfordringen ved div, det er, at den er ikke sådan sigende for, hvad det er, man sidder og laver. Den ser bare sådan her ud til sammenligning. Men det der sådan er forskellen, det nye i HTML5, det er, at man bruger nogle specifikke navne for de bestemte ting, man sidder og arbejder med. Nav er et meget godt eksempel på det, fordi den er lavet til navigationen, derfor hedder den nav, så vi ved ligesom, okay, det er det, den handler om. Hvorimod, at divs, dem kan du have milliarder ind i, at de hedder det samme, og man ved ikke, hvad de er, medmindre man går ind og læser, medmindre man går ind og sådan dybdelæser, nærlæser, hvad der står inde i tagget, ikke? Men bare lige for at vise dig, hvis man skulle lave en menu i dag, så det man vil gøre, det man vil lave det her nav strukturelement, og så vil man folde den ud, og så vil man så lave anchors ind i den. Det kan du måske huske fra den sidste video. Link A. Nu tager jeg bare lige at gøre det hurtigt her. One semester later. Gemmer det, og så kommer der sådan nogle links heroppe, ikke også? Nu er der ikke noget styling på det, så det ligner ikke menu nu på nogle lederkanter, men det er ligesom strukturen for det, så du skal tænke det sådan, at hvis du vil lave en menu, jamen så laver du ligesom den her nav, som er kassen for, her skal min menu være, og så
så laver du de her menu-items inde i, vil man kalde det, ikke? Eller sådan, det er jo egentlig bare hyperlinks eller anchor, som du måske kan huske fra forrige video. I gamle dage, jeg er ikke så meget for at vise dig den her model her, men det er mere for, at du kommer til at støde på den derude, når du sådan slår op, hvordan laver man en menu, for så vil du se, hvordan man gjorde det før i tiden. Og så kan du måske se, hvorfor den her model er smartere, end det man gør før i tiden. Der gjorde man simpelthen det, at når man skulle lave en menu, så lavede man måske en div, så gav man den en klasse, og kaldte den nav eller navigation eller sådan et eller andet, for ligesom at indikere, at det er det, der skal ske ind i den, fordi ellers ved man ikke, hvad diven gik ud på, vel? Folder den ud, så skulle man lave en on-ordered liste, hvor man så laver list items indeni, for så at lave anchors inde i dem. 6.5 hours later. Sådan her vil man lave sådan en gammeldags menu, ikke også? Der er sådan 2 ting i det her, hvorfor jeg optager mod den anden, og synes, du skal bruge nav i stedet for. Det ene er oplagt, det er, at det fylder meget mindre kodemæssigt. Altså, du kan se, hvor få linjer du skal skrive, hvorimod her er det en strukturramme, og så er det anchoret direkte, hvor her, der skal jeg have en strukturramme, så skal jeg have den ind i en unordered liste, og så skal jeg lave list items, hvor jeg så har min anchors ind i. Altså, det er et hver shit show. Og nu skal du jo se en lille sjov detalje, når jeg gemmer det her, så prøv at lægge mærke til, hvordan det ser ud. Så nav, den er sådan prædefineret til at vide, at det skal være en menu, vi sidder og laver her, så den ved godt allerede, det skal sandsynligvis ligge horisontalt allerede, så den lægger allerede sine links fint på den der linje, der som en menu typisk ser ud, ikke? Hvorimod hernede, der skal jeg altså først til at gøre nogle ting, og det man sådan i gamle dage traditionelt ville gøre, det var, at først skal du ind og lave noget CSS, der styler det anderledes. For eksempel det her med de der punkter der kommer, det er fordi, det er sådan en unordered list, så kommer der sådan en punktformer. Havde det været en ordered list, altså OL i stedet for, så vil der komme et tal 1, 2, 3. Det kommer du også til at prøve, eller har prøvet sandsynligvis på det her tidspunkt her. Så det ville man skulle style om og fjerne først og fremmest, for så også sådan, lave noget kode, der fortæller den, at den skal ligge det horisontalt. Det gør den ikke her traditionelt set. Det er måske, for det kan have noget at gøre med, at web tilbage i 90'erne. En menu, det var noget, du havde over sådan i venstre side af sejlet. Det var sådan lidt sådan en omvendt L-shape, ikke? Hvor du havde noget overordnet ting med dit sitets navn og sådan nogle ting, og logoer, og så havde du menuen over til venstre, som man så sad og scrollede i. Hvis du finder nogle gamle websites, kan du stadigvæk finde det der, sådan noget i dag, men det er uhyre sjældent. Det er ikke særlig brugervenligt, sådan som web er i dag. Men det er sådan ligesom ideen med det. Det er noget af det, man har tilføjet i HTML5, at man har de her strukturelementer, som har sådan en prædefineret rolle, sådan at det er meget nemmere for os at gennemskue. Nå, okay, nav, det er sgu nok der, hvor menuen skal være, hvorfor det er meget nemmere at kaste os ud i. Ikke? Så jeg sletter altså lige det her juks her, sådan her, og beholder alt det her indhold, sådan at det ser nogenlunde rigtigt ud. Det næste tag, som jeg vil snakke om, eller det er faktisk en kombination af 2 tags, jeg gerne vil snakke om. Det ene har vi egentlig snakket lidt om, men vi kører lidt længere ned i vores body, hvor vi lader som om, at der kunne være noget med indhold. Det er et tag, der hedder section. Det ser sådan her ud. Og section er egentlig bare præcis det, den siger. Det er en sektion. Det er en kasse med noget indhold i. Modsat nav har den ikke sådan en prædefineret rolle at udfylde som sådan. Det er bare straight up kasse. Den her kasse skal et eller andet, og du bestemmer fuldstændig selv, hvad den skal være til. Det er HTML5's svar på den her, der hedder div. Men hvis du kigger på de 2 tags, altså indholdsmæssigt, hvad de gør, er fuldstændig identisk. Der har ingen forskel på dem, andet end navnet. Men hvis du kigger på dem og tænker dig sådan lidt om, og sådan noget, sådan tænker sprog, menneskesprog, er vi så ikke enige om, at section er sådan lidt mere menneskevenligt, hvorimod en div, hvad er det? Det er simpelthen det handler om. Så det er egentlig bare noget, du bruger hver gang, at du gerne vil lave en kasse, eller sætte noget i en sektion, eller sådan style noget separat af det andet, jamen så kan du gøre det på den måde her. Så det, der vil være meget naturligt her, det var, at jamen, hvis jeg nu havde noget andet indhold, nu kan jeg lave en overskrift 2, og så havde jeg måske en paragraph med noget tekst i, ikke så vigtigt, hvad der står her. Jeg tror lige, jeg laver en paragraph mere for syns skyld. Ikke så vigtigt. Og så skal vi ikke lige lave et anker til Erhvervsakademi Aarhus. Nu sætter jeg bare sådan en lille ting, ikke også? Når jeg sætter sådan en havelåg ind på et anker på den her måde her, det fungerer bare som en placeholder, kalder man det. Bare for at indikere overfor selv, det skal fyldes ud senere. Det kan man sagtens gøre. Så når jeg opdaterer her, så får jeg noget her. Men som jeg siger, du kan ikke se de der strukturelementer. De er der bare. Men du kan faktisk bruge dem til noget smart, og det er det, jeg viser lige noget, som du ikke skal arbejde med nu, men det er bare for at vise dig, hvorfor det er en god idé med det der med struktur. Så jeg gør lige noget forbudt op i head. Jeg laver lige et style tag, der laver jeg lige min header. Jeg siger, at den skal have en border, og jeg giver den lige 2 pixel green. Skal vi ikke gøre det? Og skal være solid. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker nu.
Det her, det er sådan noget CSS noget. Det kommer du til at lære i en af de næste videoer, bare roligt. Men det der sådan lige er fidusen her, grunden til at jeg lige tager det med her, det er for, at du tydeligt kan se, hvor er det de her kasser ligesom bevæger sig hen i forhold til hinanden. Jeg laver lige også en til section. Og klammer, og du skal have en border. Og læg mærke til, at man behøver faktisk ikke at gøre det her på den samme måde. Man kan godt flytte rundt på de der egenskaber. Det er ikke så vigtigt. Ikke lige her i hvert fald. 2 pixel, solid og black. Sådan der. Det, der bliver tydeligt for dig nu, når jeg laver det her nummer her, det er, at du kan tydeligt se herovre på sidet, nu gør jeg lidt større til dig, hvor er min header henne, og hvor er min section henne, og ser, hvordan de positionerer sig i forhold til hinanden her. Det er sådan en rigtig smart trick, især når man er helt ny i det her, og også lige til, når man lige skal have overblikket på, hvordan ens elementer, struktur og kasser, de ligesom positionerer sig i forhold til hinanden. Ikke? Det kan virkelig give en rigtig god hjælp til ligesom at få det der overblik, som man nogle gange mangler i den her verden her. Lidt senere i det her, så kommer jeg til at præsentere dig for noget, der hedder ID og klasser og sådan noget. Du så det faktisk godt før, da jeg var i gang med at lave den der dumme måde at lave menuer på før. Men der kan man for eksempel bruge det til ligesom at sige, sådan opdele sine, det skal du ligesom bruge til at opmærke dine sections, sige, okay, den her section har den her rolle, den her section har den her rolle, så man kan selektere dem separat hinanden. Men det er sådan noget, vi vender tilbage til lidt senere, det skal du ikke gå nu. Det næste strukturelement, jeg vil præsentere dig for, det er noget, der hedder Article. Det er også en af de nyere, der er kommet. Article, den ser sådan her ud. Og igen, umiddelbart ser den ikke ud af så meget, men grunden til, at man har lige den her specifikke modsat section, det er, at man gør det tydeligt over for den, der sidder og arbejder med det, at det her, det er ligesom det artikel, eller det skrevne indhold, det primære element. Der findes altså flere strukturelementer end det her. Ikke? Der er også en, der hedder main, sådan en eldren, hvis man vil det. Men det her, det er sådan noget, hvis du nu forestiller, at du laver en hjemmeside, der er sådan lidt hen ad noget blok, så er det oplagt, at man bruger den her. Der er nemlig også en lille sjov detalje omkring den her. Fordi at når du sidder og laver en artikel, eller har en blog, eller sådan noget, så kan du nemlig bruge nogle af de andre strukturelementer inde i den. Haha! Kan du huske, at jeg nævnte, at header havde 2 roller at spille? Du har den, hvor du bruger den for hele sitet i en struktur, altså der, hvor du har de menu, som vi snakkede om før. Men du kan også bruge den inde i en artikel, fordi du kan sagtens forestille, at du har en side med flere artikler på, hvor de måske har behov for at have en header, og også det, der hedder en footer, altså bunden af den, der vender vi lige tilbage til, inde i artiklen. Det kan lige vise dig, hvordan det ser ud. Så hvis man nu skulle lave sådan en helt plain artikel, det man så kunne finde på at gøre, det var, at man inde i sin artikel, der laver man en header, ser sådan her ud, fuldstændig som vi gjorde før, men nu er det en header inden for selve artiklen alene, hvis du kan tænke det sådan, hvor inde i, der kan du være, at du havde en H3'er, der som var overskrift på artikel, ikke? Det kan være, at du havde, hvis det var noget journalistisk halløj, så ville du lave en underrubrik, tror jeg nok, det hedder, ikke? Bagopskrift. Men prøv lige at lægge mærke til, at den får den der grønne der igen, ikke? Men det er fordi, jeg bruger header igen. Jeg har ikke selekteret dem separat af hinanden endnu, så det er derfor, den kommer på, hvis du stusser over, for den kommer på. Men vi laver en header inde i vores artikel, så kunne det være efter headeren, læg mærke til strukturen, jeg laver her, ikke? Så er det, du har dit primære indhold, artikel, og nej, hvor er det spændende, her er det en god artikel det her. Og så kunne man i bunden af sin artikel have en footer. Footeren er det modsatte af headeren. Altså headeren er i toppen, og footeren er i bunden. Ligesom på et menneskefod. Du ved, hvor dine fødder er. Typisk i hvert fald. Det kunne være, at man brugte en span eller sådan noget et eller andet, bare for at prøve at bruge et andet tag. Og så skrev man skrevet af Lars en eller anden, ikke? På den måde her. Men læg mærke til, at det er alt sammen noget, der ligger inde i den her artikel her. Den kan jeg jo lige prøve at sætte en ramme på, også så du bare lige tydeligt kan se den. Og nu er jeg jo sådan lidt til den dårlige tid. Man kan også bare kopiere sådan noget her. Og så sagde vi artikel i stedet for, ikke? Artikel. Ja, tak. Og så giver vi den lige en anden farve. Skal vi gå med yellow? Det er derfor, jeg virkelig gerne vil lige have det der styling på, fordi så kan du sådan tydeligt se, hvor de der grænser går, ikke også? Fordi nu kan du se, hvis du kigger rigtig godt efter, det kan godt være lidt svært at se på skærmen, men du kan se, at den gule kommer først, fordi det er artiklen, det er den ydre ramme for vores artikelindhold. Og så fordi jeg har en header, jamen så kan du se, hvor den ligesom positionerer sig inde i forhold til indholdet. Det giver meget god mening, ikke også? Rigtig, rigtig smart, ikke? Det er sådan virkelig det, som det handler om, når vi bruger de her strukturelementer. Det er ligesom til at sætte tingene i kasser i forhold til hinanden, så vi har sådan en rigtig god idé om, hvor er tingene henne i forhold til hinanden. Altså det med at tabe ind og sådan noget, som vi snakker om sidste gang, det er noget af det, det hjælper. Det er bestemt en måde at gøre det på, men det her, når sitet begynder at blive lidt mere komplekst, altså vi sidder stadigvæk og laver noget helt begynderagtigt noget her. Der er ikke noget vildt endnu overhovedet. Det kan blive meget vildere, det her. Det er en artikel.
Så hvis du laver noget, der er sådan blogindhold-agtigt, så vil det være nærliggende. Det også hvis du laver en bagopskrift eller andet, så overvej, om det er noget, der skal ind i sådan et artikelelement. Men det kan være, at du lige skal sætte dig ned, og så lige dybdelæse, hvad det er, den rent faktisk, hvis en rolle er. Ligesom jeg kører musen hen, så får du det sådan fint beskrevet, hvad der skal ske her. Og ellers husk lige at tage en tur forbi ved 3 Schools og læse deres beskrivelse af, hvad de her forskellige tags rolle er, sådan at du er helt skarp på, at du ved det. Fordi det er sådan, at man forventer, at du ved, når du arbejder med det her. Der er et tag mere, vi lige skal snakke om. Og det er sådan en, der er sådan lidt atypisk i forhold til den, du har set indtil videre. Det er den, der hedder A-Side. Den ser sådan her ud. Og den fungerer fuldstændig ligesom de andre tags. Igen, så længe der ikke er pillet ved den som sådan rigtigt, der ikke er sat nogle regler på, så eksisterer den bare der, hvor den er. Ikke? Og jeg kunne lige give den en H6'er. A-Side, så vi lige kan se den. Den ligger der. A-Side bruger man til noget specifikt. Prøv at lægge mærke til mundlyden på den. A-Side. Det er sådan noget som, at hvis du har en side, hvor du gerne vil have en eller anden form for kasse, som placerer sig et eller andet specielt sted i forhold til det øvrige indhold. Det kunne være noget, man tit bruger den til. Det kunne være sådan noget som sådan en sign-up-formular til noget e-mail-marketing eller sådan noget. Eller en eller anden faktaboks bruger man det også tit til. Det kunne være, at man havde faktabokse inde i sine artikler eksempelvis. Det kunne også være oplagt at bruge til det. Du kan også sagtens bruge en section til det, men det er sådan lidt op til dig, hvordan du vælger at strukturere det. Men det er bare for at gøre det tydeligere. Altså, hvis du bruger jo flere af de her tags, du kan, jo bedre du er ligesom til at bruge dem i den situation, hvor de egner sig til, desto bedre. Og jeg kan jo rigtig godt lide at se jer, når I laver eksamensopgaver med sådan noget her, at I formår at switche det lidt op en gang imellem. Altså man kunne godt bare løse den her opgave og bare sige div hele vejen ned. Men det er ikke der scorer mange point, fordi at så skriver du jo faktisk ikke HTML5. Så er du tilbage i det gamle, og det bliver et værd shit show. Altså, nu prøver jeg bare lige for sjov at demonstrere. Ikke? Så hvis jeg nu skulle have en header, så skulle jeg lave en div, hvor jeg så kaldte class header. Og så inde i den, der skulle jeg så have en div mere, for så at lave min unordered list med mine list items med et anchor inde i, for så at sige, at den her klasse, det var min navigation, og så, altså det begynder allerede at blive lidt spændende, var det ikke? Og så skulle jeg jo ned og have en artikel, så skulle jeg lave en div, som jeg kalder for article, for så at lave en header, som så er en div. Så det er simpelthen. Og det vil så kalde en header wrap, for så at lave en div inde i den til vores egentlige indhold, ikke? Fordi vi skulle bruge en section også, ikke? Så den skal vi også lige. Jeg håber, du sådan hurtigt kan se, hvordan det her det er et værd shit show, ikke? Og hvor er det tåbeligt, at du skal sidde og skrive en div for så at oprette en klasse, som så for at kalde det præcis, du har tænkt dig at sidde og lave dybt godnat. Der synes jeg altså med al respekt, at det er lidt simpelt, at du egentlig bare bruger et tag, der beskriver, er velbeskrivende for, hvad det er, du sidder og laver i forvejen. Så altså, hvis du gør det der med div, det virker, men du skal skrive meget mindre kode på det, og sandsynligheden for, at du laver en fejl er væsentligt mindre. Plus at du også får den der added bonus af, at du kan selektere elementer lidt bedre. Skulle vi ikke lige prøve den der A-side der, bare lige for sjov? Det må nok hellere lige få sådan en god penge her. Så gør vi den lige lidt større, fordi hvorfor ikke? Altså det, man kunne begynde at gøre med sådan en A-side her, det var, at man sådan begynder at gate nogle faste sådan placeringer også. Og når det her side begynder at blive sådan lidt til den mindre side, så begynder den at bevæge sig i forhold til, hvad den nu får af relationer her. Nu er det en virkelig dum ting, jeg lige sidder og laver her, vil jeg godt indrømme. Og det ser lidt bonkers ud, og det kommer det også til at gøre her. Men det er ikke så meget det handler om. Det er mest bare lige for at vise dig, at den A-sidens rolle, det er, at man positionerer den måske i et bestemt sted, sådan at den følger med side, når man scroller ned af det med noget længere indhold, ikke? Det sidste strukturelement, jeg lige vil vise dig, inden vi lukker af for det her så småt, det er den, der hedder footeren. Vi har jo egentlig set den før, men du skal lige have den igen i dens 2 varianter. Den vil typisk have nede i bunden, og det, som man sådan tit lægger nede i den, jamen det er sådan noget som sitemap. Det er noget mere navigation, det er ikke ualmindeligt, man har nogle kasser dernede, hvor man ligesom prøver at sige, okay, her skal jeg have noget genetisk indhold. Så det kan man for eksempel forestille sig, bare lige for at lege med den, ikke? Der kan du forestille, at du havde en section, som bestod af et anchor, hvor du måske havde sådan en mail to sobor-snabelag. Var det ikke snabelag? Jo, der. DK. Skriv en mail til Søren. Og man kunne også bruge den anden, der hedder en tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ring til Søren. Det er jo det andet lille trick, som jeg forventer at se på alle de sites, I laver. I bruger de her mail-to-tell-kommandoer. Det er sådan noget, der gør, at når man har dem... Nu kan se, nu begynder jeg ikke siden bare at hygge sig, ikke også? CSS is a fun thing. Anyway, det fungerer på den måde, at når du har de her kommandoer på, eller de her tilføjelser, så når jeg trykker på det der link der, hvis jeg skal komme til det der, jamen, så dukker min e-mailprogram faktisk op og begynder at spørge, hvem skal jeg sende til jer. Men dit foretrukne e-mailprogram vil typisk dukke op her. Kunne være, at jeg lige skal dø. Jeg dør altså lige min A-site her. Hvis man ringer til den, så vil min browser faktisk forsøge at ringe til den, og det er noget, som er super smart, hvis du sidder og laver et website, hvor du selvfølgelig skal altid tænke på sådan noget som mobilvenlighed, ikke også? Og forestil dig, at du står inde på en hjemmeside, og der bare står et sort tekst telefonnummer, du prøver at ringe til dem. Det kunne være din lokale pizza joint, så er det altså meget nemmere, at man lige har tilføjet den der tel i sit anker. Forestil dig, at du sidder med telefonen der og trykker ind på lortet, ikke? Der er det altså væsentligt nemmere, at det bare lige kører fra start af, og det er altså sådan noget, jeg sidder og skræller karakterer af på, som jeg ikke kan finde ud af det der, fordi det er så basic at gøre. Men som du måske kan fornemme, så som jeg sagde før, så har footeren de der to roller, ikke? Altså den fungerer både inde i din artikel, som vi snakker om før, med at du har noget header content og noget footer content i forhold til det, at du laver en artikel, altså en blog-agtig lignende ting. Og så har den også en rolle i forhold til at være i bunden af websider, hvor du for eksempel har noget ekstra navigation. Du har måske de her kontaktmuligheder. Det kunne også være, at du lige havde dine socials dernede. Altså du havde lige Facebook og Instagram og X og Twitter og sådan noget liggende dernede. Og det kunne også være, eller noget du skal have i den i øvrigt, og det kunne også lige være en section for dig selv, bare lige for en skårens skyld, det er, at du selvfølgelig har den der meget, meget vigtige CVR-nummer, som 1, 2, 3, 4, 5, så nu har jeg ikke lige et CVR-nummer udenad, vel? Men det er sådan ret essentielt, at de CVR-nummer også står på website, ikke? Det er sådan en af de der kanal- eller fald-ting med i forhold til regler og lovgivning, der er, ikke? Og så igen læg mærke til, nu får jeg igen sådan en, Gud hjælp mig igen en sort kasse omkring. Og det er jo så på grund af min section, fordi jeg har lavet den der regel, alle mine sections, de skal have en border, og den sort, og så på den måde kan du se, okay, der er en section der, der er en section der, der er en section der, og på den måde bliver det meget, meget tydeligt for dig, ikke? Du må hjertens gerne bruge det her trick her med lige at skrive style, og så lave sådan en simpel border på den her måde, og så bruge forskellige farver. Det gør du bare, som du har lyst til, men vid, at vi kommer nærmere ind omkring det her med CSS og styling og sådan noget. Det her, det er forbudt, det jeg sidder og laver her, men det er bare lige for, at du tydeligt kan se, hvis det gør det nemmere for dig, når du sidder og prøver at lave nogle øvelser her, så er det helt færdigt, at du lige bruger dem til at lige få det der overblik. Det gør jeg også selv. Så det er så fint, at du gør det. Men de her tags, jeg lige præsenteret for dig her, dem forventer jeg, at du lærer udenad og kender rigtig, rigtig godt, og sørger for, at du overvejende bruger den her model her fremadrettet, når du skal sidde og strukturere dine dokumenter, frem for det her divhelvede, som vi var inde i før. Alright? En ting, jeg lige vil bede dig om, inden du lige forlader i dag, det er husk lige at like og subscribe. Altså, jeg laver kontinuerligt flere videoer omkring de her ting, så subscribe ind til kanalen, hvis du synes, det er bare nogenlunde ordentligt. Du må også gerne lægge kommentarer nede, hvis der er et eller andet, du synes, der virker dumt, eller du har et spørgsmål eller noget. Brug dem, bare skriv løs, og du må også meget gerne like videoen, fordi det har jo sådan en positiv effekt på, hvor langt jeg kommer ud med mine videoer til folk. Ikke? Det betyder meget, hvis du vil gøre det for mig. Alright? Much appreciate. Det var egentlig simpelt nok. Som jeg sagde indledningsvis, HTML er ikke et svært sprog som sådan. Det handler egentlig bare om struktur og orden langt hen ad vejen. Og de her strukturelementer, du er blevet præsenteret for her i dag, de hjælper gevaldigt på den der struktur for dig. Det er noget, der bliver meget vigtigt for dig at bruge meget fremadrettet, og jeg forventer at se dig bruge dem. Så lige snart, at du begynder at beskæftige dig med CSS, altså Cascade Style Sheets, det her med at sætte farver på, og kasser, og alle mulige effekter, fades, og hvad vi nu ellers finder på til den gang, jamen så bliver de rigtig, rigtig nyttige for dig. Det her med, at du kan gå ind og selektere og sige, den der kasse skal gøre det her, eller den skal fylde så meget, eller flytte sig rundt. Og der er mange muligheder her, ikke også? Men skal vi sige, at det var det for den her video? Vi ses i den næste video.